Upti, upti, Martin i hånden. Hej alle sammen. Så i dag, så skal vi egentlig vise en video, som vi ikke har filmet i dag. Så det her, det er ligesom en intro til en video, og det er meget sjovt, og det er der en lille historie bag. Men jeg vil lige starte med at sige, eller jeg giver ordet videre til Julie, som var så dum at lave den fejl og slette starten af den video, vi skal vise jer. Vi var i Italien, som I nok godt kan huske, og det er rimelig lang tid siden nu, da vi var til VM. Og der købte vi noget italiensk slik med hjem, fordi vi havde lyst til at lave den der, vi smager på Italien, fordi vi synes, det kunne være mega grineren. Og Julie har så slettet starten af den video, og den har vi ikke mere. Det er ikke sjovt, at jeg skal lade være med at mobbe mig med det mere. Hun har seriøst, hun har været lige over på mig i, jeg ved ikke hvor lang tid, fordi spiller slik. Det spiller slik. Okay. Det var en rigtig god video. Det er virkelig, virkelig nede. Men altså, nu har jeg den nede på min computer så længe, ikke? Og jeg har kigget på den så mange gange, jeg har klippet en video. Og hver gang sidder jeg bare og tænker, at kun bare havde en god video. Så nu blev vi enige om, at vi laver en start nu, ikke? Forklarer jeg, hvad der er sket. Ja, vi gør. Og så kan det være, at I nyder de klip, vi har at vise jer. For der er stadig en slutning, og der er stadigvæk sådan noget indhold, ikke? Altså. Ja. Jo, faktisk skal vi lige sige, at det første, I kommer til at se, det er midten af et klip. Så det, vi sidder og laver, det er, at vi smager på sådan noget, sådan nogle kugler. Kokugler hedder det, eller sådan noget. Det er sådan noget, der skulle give kakaomælk noget. Ja, det er noget kakaomælk, ikke noget, men det skulle give din mælk en jordbærsmag. Ja. Så det er det, vi sidder og laver, hvis I er forvirret. Så bare så I ved det. Nyd video! Ja. Hej hej! Det er fordi, jeg gør det på hold glasset. Det er nogen mænd, eller hvad? Ej, du skal hente dog på mænden. Klip den her vej. Hvad? Ej, jeg kan ikke den der folk komme ned i. Det er sgu da fucking svært med det ud. Det er bare, hvis jeg rører på. Gud, ja, sgu da. Det er jo det, der er mening, Julie. Vi er så dumme med mig. Og så er den sure nu. Sure. Oh my god, det er sure! Ej, nu bliver den lyserød. Ej, hvor er det gennemtænkt det her. Selvfølgelig, det er jo sure. Ej, det bliver lyserød. Julie og Sofias kogebog. Det lugter ikke noget. Det lugter ikke af hovedet, faktisk. Jeg ved ikke, om det skal opløses helt, fordi det bliver svært. Ja, jeg vil se klip, sæt den ned i, og så sug. Swag. Det er også hvad den der kogebog suger. Nå, nu vil jeg prøve at smage det. Det er blevet lyserødt, som du måske kan se. Ej, Sofie, jeg tror, vi skulle lade det blive i. Blive hvad i? Vi skulle bare blive i røret, så skulle du bare suge vandet op igennem det. Det er jo også lige meget nu, det der nede. Nå, er I klar? Det smager ligesom de der tabletter, bare nede i mælk. Så det er ikke så godt. Men det smager også okay. Jeg tror, det ville smage godt med chokolade, hvis vi havde taget den, altså. Det smager okay, hvis man godt kan lide jordbær. Men det smager lidt den der tablet, er det ikke rigtigt? Det smager sgu okay. Nå, det kan jeg virkelig ikke. Er der noget, jeg kan? Nu så det er jordbærmilkshake og... Det smager af jordbærmilkshake. Okay. Og det er en dårlig jordbærmilkshake. Det kan jeg virkelig ikke. Sorry. Jeg kan simpelthen, det kan jeg ikke. Jeg synes, det er så klart. Det er noget, det klammeste og det mest fake, du kan få. Det er sådan noget jordbær. Ja, det smager sådan rigtig fake. Ja. Ej, hvor er det ulækkert. Men det bliver jeg sådan, jeg kan godt give den en, for den er bedre end de der tabletter. Du kan få en hat. Jeg giver den en. Så har vi den her, der hedder Fruitjoy Irresistibili Original. Jeg troede, det var italiensk. Der var nu med lidt muscle-toe. Ja. De kommer også fra Moralia. Jeg tror faktisk, de er gode, dem her. Jeg tror det er vinkum. Ja, ligesom Mentos. Men det er ligesom dem, du får i Danmark, hvor du også kan få sådan rør og så sådan små vinkum. Altså, de har men det her, det er ligesom de der, som Julie ikke kunne lide. Nej, de er lidt hårde i dem her. Ej, det kan godt være det der gelé. Du får en god. Det lugter det samme. Det ligner det der Mentos. Jeg tror, det var Mentos. Ej, jeg får en god. Okay, jeg er klar. 1, 2, 3, skål. Hvorfor er det så det? Det er ikke samme. Ja. Det er aldrig samme bedre. Det her, det er vingummi, Julie. Det er ikke det. Du kan godt smage, hvor svært det er at tygge i. Vi skulle have 10 gange bedre, den her.
Ja, det var lidt bedre. Det var det start på det ikke god. Jamen, det er ikke helt vildt, men jeg synes, det smager mere skeletum, end det. Men det hedder ikke, at der er skeletum før. Ja. Jamen, det er 4. Nej, men det er. Jeg vil ikke give 4. Ja, men jeg synes faktisk, ja, nu går vi for 3,5. Nu! Skal vi drikke noget? Jeg ved ikke lige helt. Este the fruit. Jeg troede, det var en yoghurt, men der er sukker i. Og det er meget flydende. Ej, jeg tror altså, det er juice. Nu er jeg en passion, det må være juice eller noget. Hvor fanden laver man et sukker, hvor det lige i begge ender, den her snoede ting? Det ene skal være længere. Andet har de ikke lært at lave sukker, ikke bare det her måde, hvad? Okay, allerede her er der minuspoint, fordi der er jo for min. Det er jo ikke det, der er meningen, du bliver. Er det ikke? Skal jeg stikke den ned i? Og der. Jeg skulle ikke til at slutte op i det spole. Okay, er klar? 1, 2, 3. Det smager lidt underligt sammen. Men det er bare ligesom det her juice, det der, at du kan få den der bløde form. Hvorfor er det så brun? Brun, det er ikke brun. Det ser sgu da brun ud. Nej, smag den bare. Det smager godt. Den første sol smager ikke godt. Men det smager meget godt. Det smager ligesom det her juice, du kan få den der bløde, den der. Jamen det er jo ikke juice, det er sådan noget saftvandsjuice. Ja, det er det nok. Det er sådan noget fake juice. Og smager meget godt. Jeg giver den 3. 3. Den er sådan fin nok. Danmark er bedre, så 3-4 til dig. Nu til det allersidste, men helt sikkert nok også det bedste. De var alle steder. De var alle steder i Italien. Jeg har det sikkert med Danmark i hvert fald. Lidt underligt. Nutella. Be ready. Og det ser sådan her ud. Faktisk meget pæn indpakning. Det er sådan noget. Og for at være helt ærlig, vi købte dem mest bare, fordi vi havde voldt lyst til dem. Så ja, det var ikke fordi de så klamme ud eller noget som helst. Så lad os taste det. Det ligner lidt de der Bueno nogen, de der Kinder Bueno. Ej, så lad os tage dig indeni. Ja, det gør jeg indeni. Det går, når vi gør det her. Er du klar? Det er bare sådan en himmel, det her. Der er også noget knas indeni. Ja. Det der kiks, der er også indeni, sådan en små kugler. Men uden at tælle, ville den her vaffel ting ikke være god. Ligesom de der, du kan få sådan rigtig flotte vafler, dem der, hvor det er sådan vaffelagtigt hernede, så kan det sådan ud, og så kan du fylde iskugler i, på sådan Nutella eller sådan noget. Det er sådan en klam vaffel, men altså. Men der er bare nogle Nutella i. Det var meget god. Sikke en afslutning. Det var en god afslutning. Jeg giver en 5. Okay, man, det er 6. 6. 6 og 4 er. 6 og 4 til dig. Har du hørt, at det er Sofia, det er verdens mest populære pigenavn? Har du blæst det på Facebook? Det er fordi, det betyder visdom. Dagens lektiebørn. Sofia betyder visdom på latin. Så hvis du hedder Sofia, så er du meget vis. Ligesom mig. Hedder du derimod Julie, så betyder det skønhed og blidt hår. Men det passer så ikke. Jeg har en saks. Så, det var jo sjovt. Altså jeg vil sige, jeg er lidt skuffet over ting. Der var mange ting, hvor jeg tænkte, shit, jeg glæder mig til dem her, hvor jeg så blev sådan lidt, det smager virkelig dårligt. Ja. Ja, alt det, jeg troede, det smager godt, det smager faktisk voldt dårligt. Ja, præcis. Nå, men så kan jeg da sige til jer alle sammen, at det var jo fantastisk. Skide til Italien, så lad være med at købe det her. Jo, det her må du gerne købe. Så jeg håber, du har fået noget guidance til, hvad du skal købe, nu til Italien. Og vi håber, I nød at se os vide. Okay, nyde den der. Hvide med det her ulækre i vores mund. Det må nærmest være en bilpussel, altså. Men det var fandme klamt. Men ja, vi håber, I kunne lide den her video. Like, abonner, kommenter og skål. Og så ses vi i vores næste video. Hej. Det var bare til at like, abonner og kommenter. Pisse.